grineren. Jeg stod og skød. Du fik ham. Du fik ham. Okay, der er AV, der spotter. Ja, jeg får ham der banet, jeg er ligeglad. Jeg gør det. Jeg dør sgu nu. Og lidt noget smås, det der. En, der kører kort nu. Bare mute Cheekboy, så. Hvis I ikke gider at høre på ham. Jamen, jeg har sat ham ned på 3%, og alligevel larmer han altså. I kan da bare mute ham. Nu vil jeg ikke høre på. Ja, du har... Hvad er du? Du er 19, og du har stadig en træls stemme. Hvad fanden er planen med dig? Ej, jeg stemme. Altså, prøv nu at se det, Jørle, altså. Din fucking svans. Du er en fucking svand. Prøv at se, hvor lille Er jeg en fucking svans? Sluk nu røven, din fede taber, altså. Seriøst, du er en fed unge. Fuck, er du dårlig. Du er så dårlig. Og prøv at se, hvor lille du er, mand. Fucking taber. Virkelig. Jeg vil gerne høre dig sige det i virkeligheden. Ja, prøv at se dig i virkeligheden, mand. Du er så fucking lille. Jeg vil gerne høre dig sige det i virkeligheden. Så kom for helvede. Det er rigtig godt hed hjem, Peter. Ja, men der var ikke så nogen, de skulle snakke lige der, vel? Ja, men fuck med det. Prøv at høre, jeg tager lige en AV. Ja, vi køber. Kan du ikke lige hoppe forbi, Peter? Så skyder jeg lige om der spotter. Hop lige 2 forbi. Jeg har også AV. Ja, det er fint nok. Det bliver godt der. Prøv at se Kasper. Hop lige forbi, Tig. Sådan, mand. Godt, han venter. Den fucking fede retard. Der ligger en AV i spawn. Står stadig og spotter, Peter. Der står der, så kører jeg off. Der en ude, Pierre. Du har ham. Jeg flasher, Pierre. Okay, der er clear, det bliver. En i dark. Jeg kører hjem nu. Jeg gider ikke mere. Hej. Fuck, jeg er fuld. Kan du lige leve? Og hvad hedder det? Stans og Chris P. I er nogle fucking svanser, man. I kan bare komme. Og der er dig, jeg har dig på Facebook. Jeg går ind og finder dine billeder på Facebook, og så poster jeg den. Du er så fucking klam og lille, mand. Ja, så gør der det. Prøv at se her. Bare dit profilbillede. Prøv at se der. Vi har nu kæft, Tig. Hvad fanden er planen med det, mand? Hvad fanden er planen med det, mand? Kører vi på den, profil, er han B, eller? Vi kører på den, væk. Ja, det er B. Han er side. Skal jeg finde dit profil? Fuck, at du... Ej, men ved du, jeg brækker mig. Sig lidt under min rundt. Pierre. Hvad? Hvad siger du? Prøv at se det. Bare lige 2 sekunder. Ny run. Så har vi spillet Tig. Der bliver dejligt stille nu. Nå, det kunne være, jeg skulle til at komme ind igen. Jeg har ikke været inde i et stykke tid nu. Jamen, det var bare noget. En af dem. Vandt i runden? Ah, okay. En NB. Skud ham lige, Peter. Okay. No mod CV. Intet med den. En NB, ja. Det er en joke, der. Der er stadig en B. Der er en midt. Der er AVB nu. AVB. Spotter på nu. Frem kort, tror jeg. Sygt, det der. Midten. Ja, helt frem kort. Upside. Okay, jeg sover. Flash up. Nej. Nå. Nej! Allan, er det ham? Er det nogen, der vil... Det er lige hans Facebook bagefter, hvor jeg skal lige se ham. Ej, hvor er det fucking griner. Skal jeg lige sende jeres